Velkommen til HM Køreskole. I dag skal vi snakke lidt om MT-teknik. Det er det, vi skal kunne til den praktiske køreprøve. Og vi starter herovre i højre side. Her kan I se, der er kontakt for tænding, hvor man starter motorcyklen. Her har vi tankdæksel til påfyldning af benzin. Så har vi gashåndtaget heroppe, og vi har vores forbremse heroppe. Herovre i højre side, der har vi vores fodbremse. Så det er egentlig det, vi har i højre side. Og her på venstre side, der har vi jo kobling her. Vi har gear hernede. Vi har sidestøtteben. Og så har vi påfyldning af olie. Og heroppe har vi påfyldning af kølervæske. Og til sidst har vi også en knap heroppe, som vi kalder dødmandsknappen, altså en nødstop, som vi bruger, hvis vi er lidt uheldige at tabe motorcyklen eller vælte, men kun til nødstop. Nu skal vi til at aflæse og forstå følgerne her. For at kunne se, hvad der er i instrumentbrættet, så skal vi have lidt tænding på. Så kommer der tænding på her, og her der kan I se speedometer og gearindikator. Og her der har vi omdrejningerne. Og hernede og herovre i siden, der kan vi se, at den står i neutral gear. Der kan man også se, hvad gearen er i. Kontrollampe for ABS. Der er også en kontrollampe for temperatur, for blinklys og for motorlampe, hvis der er noget galt med motorcyklen. Og kontrollampe for olietryk. Og gule lamper betyder faktisk, at man kun må køre til nærmeste værksted, og røde lamper betyder, at man skal holde helt stille og overhovedet ikke køre nogen steder. Så skal vi i gang med at tjekke styretøjet. Og når vi skal tjekke styretøjet, starter vi med at tjekke håndtagene sidder fast. Det må ikke sidde løs og kunne glide af. Og styret her på de her håndtag her må ikke sidde løs. Og når vi drejer styret fra side til side, så skal vi tjekke forhjulet følger med fra side til side. Når vi drejer på styret, så skal det virke let. Det må ikke være sådan træl eller sådan ujævnhed. Det skal være en samme bevægelse hele vejen, samme modstand hele vejen, når vi kører fra side til side. Når vi så drejer med fuld styreslag til højre og venstre, så skal der være plads til hænderne herover, ikke? Så nu drejer vi fuld styreslag og tjekker, om der er plads til hænderne fra side til side her, ikke? Så skal vi tjekke kronrørslejerne. Så gør vi det, vi sætter lige støttebenet ned, stiller cyklen fra os her, står af. Så går vi op foran, får cyklen op. Så tjekker vi for kronrørslejerne, og det gør vi ved at tage underhåndsgreb her. Trække op her, sådan her. Der er ikke noget, der må give sig. Man kan se, at den her bolden her, der er noget, der ikke må give sig her på bolden, når vi hiver op her. Og de her gummiopkæng, der gør så, at den hopper lidt alligevel, men det er helt okay, fordi det er jo gummiophæng, som sørger for, at der ikke ryster sig under kørsel, ikke? Men det her, det ikke må give sig ved det her op og ned, ikke? Så skal vi også tjekke teleskoprørene. Der må heller ikke være slør i dem. Det vil sige, at vi låser med vores ben her, drejer styret fra side til side, for at se, om der er noget, der giver sig, ikke? Og der må ikke, det er alle sammenlægninger, der må ikke give sig her, eller der. Så det skal vi så gøre lige sådan her, frem og tilbage, så vi er sikre på, at der ikke er noget, der giver sig. Så skal vi lige tjekke hjullejerne. Sæt lige motorcyklen ned igen. Drejer styret herover. Og det her hjullejren sidder inde i, der må ikke være noget slør. Og på stikaksen må der heller ikke være noget slør. Og vi undersøger det ved at sætte foden på her. Hånden heroppe på styret. Så fat her og vrider ind mod hinanden. Og så kan man tydeligt mærke, hvis der er noget, der giver sig. Så skal vi snakke lidt om svinggaflen. Der bliver ikke snakket så meget om det køreprøven. Det bliver ikke rigtig spurgt om det, men man skal vide det alligevel. Det er en kontrol, vi skal have. Men svinggaflen går herfra, og så går videre herud til baghjulet. Og der må ikke være noget slør herinde. Og det vil sige, at man skal have den sådan lidt op her, fat i, og så skal man sådan vride den mod hinanden, for at se, om der er noget, der giver sig. Og det er jo ret svært på sådan et sted her, så de spørger ikke så meget om det, men man skal lige vide, at der ikke må være slør her. Så skal vi i gang med bremserne, og det sætter mig lige op på cyklen. Sådan her, og vi starter med forbremsen. Man kalder den også håndbremsen. Og når vi holder her, så når vi trækker grebet ind, så må det maks gå 2/3 ind til fuld bremsevirkning. Så skal der også være en mindre frigang, det vil sige, når vi trækker den ind, så skal den gerne kunne trille lidt, inden den ligesom tager fat. Så er det hydraulisk bremser, det vil sige, det er olietryk. Så skal vi tjekke, om de er tætte ved at holde den inde i et vedvarende tryk. Og hvis den begynder at synke, så er der utætheder, og det må der heller ikke være. Så skal vi dernæst tjekke heroppe. Kan I se heroppe? Der er et skurglas, der er bremsevæske, og den skal være over låger. Det var sådan set forbremserne. Så er vi nået til bagbremsen, også kaldet fodbremsen.
Og selve bremsepedalen skal være lige ud for foden her, så den er lige til at træde på. Og vi må maks træde den 2-3 cm ned til fuld bremsevirkning. Der skal også være en mindre frigang, så vi kan køre frem, inden den tager fat. Og det er stadigvæk hydraulisk bremse, vi har bagpå, så skal vi også kunne trykke ned i et vedvarende tryk, uden den synker. Når vi så bremser på den, så skal det også føles naturligt for en at træde på den. Det skal ikke være sådan en ubekvem stilling. Det skal meget gerne kunne være sådan en behageligt tryk på den, ikke? Og samtidig så skal det være en skridsikker overflade. I det her tilfælde er der en gummibelægning på fodhvileren og en ro overflade på bremsepedalen, så den ikke glider, ikke? Så, og her bagpå, nu står jeg lige af en gang, så skal vi lige have tjekket for bremsevæske. Og den kan se heroppe. Så skal vi også have motorcyklen op i lodret. Og så skal man tjekke, at den er mellem minimum og maksimum her, ikke? Så er vi nået til lygterne. Og bare inden vi starter på alle lygterne, så har jeg noget generelt at sige om alle lygter. Alle lygter skal være hele og rene og skal kunne lyse. Og lygtepar, det vil sige for eksempel 2 blinklys, skal have samme farve og styrke. For at så lige tjekke lyset, så er det en god idé lige at tænde, selvfølgelig, så man lige kan se lyset. Og så ser vi lige, om der kommer lys på. Det er der. Og man kan se lyset her, det skal være hvidt eller gulligt. Og så er det sådan, at nærlys ikke må blinde. Og det gør man ved at bedømme, at den falder 1 cm per meter. Og det vil sige, at man skal gå ind foran den, og så går man frem. Og nu er det meget lyst her, så kan man ikke rigtig se det. Men så skal man holde en finger der, hvor mørke og lysgrænsen er. Og så går man 1 meter væk, og så kigger man ned, om den falder 1 cm. Ikke? Det var lygterne foran. Så skal vi lige have tjekket baglygterne. Vi kigger egentlig bare, om der er lys på. Det er der. Og så skal vi have tjekket bremselys. Så skal vi selvfølgelig om at lige have tryk på forbremsen. Det starter med her. Og bremselys skal være væsentligt kraftigere end baglygten. Og så skal vi også lige afprøve fodbremsen og trykke her og se, om den virker, og det gør den også, ikke? Så skal vi lige tjekke, om der er lys i nummerpladen. Det gør man lige ved at stikke hånden under her og tjekke, og det skal være hvidt lys, ikke? Så her der sidder vi i refleksen. Den skal være rød og må ikke være trekantet. Og det sidste, vi har, det er blinklysene. Så skal vi lige tjekke, om blinklysene virker. Det vil sige, at vi trykker her først den ene vej. Tjekker. Det skal være gule og skulle til tydelig solskin. Kigger vi den anden vej. Kigger, om de virker foran og bagpå. Slukker igen. Og så er der hornet. Vi skal have en klar, konstant tone. Trykker vi på her. Sådan der. Det var lys og lygter og reflekser og horn. Jamen, så skal vi til at snakke lidt om motor og udstødning. Vi har udstødning her. Den må ikke udvikle unødig røg og støj. Og røgen, sådan set, der kommer ud, den skal være klar eller lidt usynlig faktisk, eller ikke synlig. Og den må ikke larme unødigt. Og det kan man gøre ved at tænde motorcyklen og lige tjekke det. Det gør man lige her. Kigger på røgen, ser fint ud. Giver lidt. Den larmer ikke unødigt. Og så skal den faktisk sidde fast. Og lige så lige, så kan man lige sparke lidt til den. Man skal ikke røre ved den, for den er nok varm, ikke? Så man sparker lige til den og ser, om den sidder fast. Godt, så er vi nået til motoren. Vi tjekker lige motoren. Den må godt være skidt, man må ikke tilsøle olie. Vi påfylder olie her. Og når vi skal tjekke motorolie, så skal vi have den herop. Kig hernede på skurglasset. Her kan I se skurglasset. Og den skal være over lower og ikke over maksimum, ikke? Kølervæske har vi herovre, og den skal også være mellem low og max, og den ligger sådan lige over low. Og kølervæske fylder vi op heroppe fra. Godt, så er vi nået til de bærende dele. Det er jo støddæmper og dæk og fælgen, ikke? Fælgen her, den skal være helt og ubeskadiget. Og det samme skal dækket selvfølgelig være helt og ubeskadiget. Og så skal der være det her slidmønster, skal være som minimum 1 mm. Det kan man tjekke, der sidder sådan nogle små slidindikatorer hernede. Og hvis dækket er slidt ned til slidindikatoren, så skal det skiftes. Så skal vi have tjekket støddæmperne. Og vi starter med støddæmperne foran. Så lige styrer lige ud, sørg for at slå støttebænden op, tager forbremsen ind og skubber kraftigt ned, og så skal den falde til ro med det samme. Ikke? Vi skubber kraftigt ned, og så skal den falde til ro med det samme. Så man altså ikke stå og hoppe. Og så skal vi have fat her bagpå, og så har vi jo heldigvis lige kan holde de her håndtag her, og så skubber vi ned, kraftigt bevægelse, så skal den falde til ro lige med det samme. Trykker ned, og så falde til ro med det samme. Så er støddæmperne i orden. Vi tager den ned på støttebenet igen. Godt, vi er nået til kæden, og der er 3 ting ved kæden, vi skal kontrollere. Vi skal lige tjekke, om den er smurt,
Den må være rusten, og skal den tilpas stramhed, så den normalt må den maks gå 2-3 cm op. Men det er det forskellige fra motorcykel til motorcykel, men en tilpas stramhed. Det var så de der spørgsmål, I kan få til den praktiske køreprøve, og jeg håber, I har glæde af det, og jeg vil ønske jer held og lykke med jeres køreprøve. Og skulle I have nogle spørgsmål, så er I velkommen til at skrive ned i kommentarfeltet, eller sende en sms til mig på 31 3x97.